Ja, det kan jeg, og lad os da gå lige se sagen igen. Fredag den 27. marts 1959 blev to drenge dræbt og to andre hårdt såret, da en raketgranat eksploderede på fælleden i Fredericia. Onsdag den 20. marts 1963 blev den 17-årige Inger Nielsen fundet myrdet på en mark ved Fredericia, blot 200 meter fra gården, hvor hun var ung pige i huset. Hun var blevet mishandlet på det grusomste af drabsmanden. Inger Nielsen var til sidst blevet kvalt ved, at den unge mand havde stranguleret hende med et stykke stof fra hendes egen kjole. Efter drabet havde gerningsmanden slæbt livet af hende over på den frosne mark, hvor han flåede alt tøjet af Inger, bortset fra hendes strømper. Her voldtog han Inger Nielsen og smed derefter livet i en rugekugle. Inden han så tog hendes cykel, samlede han Inger Nielsens iturevne tøj sammen og smed det tæt ved liget, hvorefter han cyklede fra stedet, som om ingenting var hent. Den chokerede fodermester, som onsdag den 20. marts 1963 fandt det nøgne lig af Inger Nielsen, liggende halvvejs på siden, ringede omgående til kriminalpolitiet. Inger Nielsen havde tidligere om morgenen den 18. marts 1963 fulgtes sammen med Svend Erik B. hen ad landevejen mod gården, hvor hun var ung pige i huset. Han havde gjort nogle seksuelle tilnærmelser til Inger, men hun afviste ham med et let chat under hagen, og hvad det så skal betyde, er jo nok, at hun sneg sig lidt udenom. Herefter gik han amok, og med et håndkastslag ramte Svend Erik B. hende på halsen under venstre øre. Hun faldt om på jorden, hvorefter Svend Erik B. slog løs på den livløse pige. Han efterfulgte så at voldtage liget, men måtte opgive, da en bil nærmede sig i det fjerne. Torsdag den 21. marts 1963 blev gerningsmanden, den 26-årige Svend Erik B., anholdt på banegården i Middelfart, sigtet for mordet på Inger Nielsen. Han erkendte under afhøringen det bestialske drab på Inger Nielsen i alle detaljer. Svend Erik B. blev idømt 16 års fængsel for det særdeles bestialske drab på Inger Nielsen. Lørdag den 20. januar 1968 gik en mand amok i Fredericia. Han skød og dræbte sin tidligere kæreste, og bagefter begik han selvmord. Fredag den 1. januar 1971 blev en kvinde myrdet under voldsomt jalousiopgør af sin ægtemand i Fredericia. Han blev kort efter anholdt og sigtet for drab. Og så den sidste meget korte. Lørdag den 14. januar 1978 blev to mænd på 17 og 19 år fra Fredericia anholdt af politiet, sigtet for at have sparket en bekendt ihjel. Det havde de gjort, fordi offeret ikke ville betale sin spilgæld på en kasse øl. Ja.